Så skal jeg sige velkommen til Krille. Krille, han omtaler sig selv som den 13. disciple og fulgte altså Jesus gøren og laden i starten af vores tidsregning. Kan du ikke prøve at fortælle om nogle af de hændelser, du har været vidne til? Jo, det kan jeg da godt. Vi kan starte ved påsken. Det kan vi godt, ja. Lad os prøve det. Jeg kan sige så meget, at Jesus han var mega syre op til påske, ikke? Vi skulle til Jerusalem, og ved du så, hvad han gjorde? Så satte han sig op på et æsel og red ind i byen. Og folk, de stod bare at lukke, og sådan, nogle af de her sådan nogle palmegrene med, stod bare huje og heje. Men altså, så fik han jo røven på komedie. Ja, hvad var det, der skete så? Nå, men altså, jeg ved ikke, om du har hørt om Judas. Rimelig griner en type der, ikke? Han lavede så meget lir og pranks på Jesus i den der periode. Jo. Det er omkring, altså, jeg tror, det er omkring 33 der, så er vi ude at spise, og Jesus, han bliver ved med sådan at snakke om brød og vin, og det er hans krop, og det er hans blod, og jeg ved ikke hvad. Med nøjeren over, at der er en eller anden, der vil forråde ham og sådan noget. Så senere på aftenen, der ryger vi lige ud der, drengeren, der lige er samlet ned i sådan en have. Så Judas, han render lige over til Jesus og siger sådan der, prøv lige at tjekke derud og sådan noget, og så snæver han ham bare i gulvet foran sådan nogle soldater. Og det mest grineren, det er så, at det kun er Jesus, der bliver knaldet på en. Jamen, det er jo fantastisk, du har oplevet det her på egen hånd. Altså, det tænker jeg på, når jeg hører de her historier. Hvordan stemmer det, du har oplevet, overens med det, der står i Bibelen? Det ved jeg ikke noget om. Altså, jeg har ikke læst Bibelen, men jeg kan sige så meget, Judas' lir, det var verdensklasse. Altså, det var så guld, hver gang han lige rullede sig ud der. Tusind tak til dig, Krille, fordi du ville komme forbi i dag. Det sorte